Ja, så er den ene crosser. En Lonsin 150 kubiks. 15 heste og cirka 90 km i topfart. Og så herover har vi en Yamaha YZ 125 kubiks. To takt. Vi kører 120 topfart. Og dem skal vi så køre på i dag. Yeah.
krudte med mit røvhul. Hvor er du, Mærten? Du gør mig nogle magne. Okay, Mærten. Hey!